hvad så? Hvor er du hen? Jeg har nogle par mobiler, jeg skal sælge. Bare mød mig derovre, hvor vi altid plejer. Hvad er det? Jeg har brugt den. Vil du gøre dem nu? Eller i morgen? Der banker dig. Hvad er det værdi? Jeg har ikke noget værdi. Hvad er det? Nej, jeg har lige fået den af min far. Det er min fars Rolex. Hvad er det, du køber med? Jeg har... Hvad er det med? Hvad er det med? Hvad er det med? Jeg har dankort. Jeg har høretelefoner. Jeg har ikke mere. Hvad er det med? Det er til min motorcykel og til min bil og til min hus. Er du bil her? Yeah. Er du Audi? Ja. Yeah. Hvor er din Audi hjem? Den er der hjemme. Eller hvad sker? Vi søg! Lad ham være. Hvad? Skaff 10.000 til i morgen, jeg har ikke tid. Har han ikke lige taget iPhone og alt det der? Jo. Ja, hvad skal du så give ham? Se hvad alt jeg har, jeg har en punkt nu tilbage. Hvad fuck vil han? Hvis han ikke kom, hvis jeg ikke kom, han vil tage bukserne fra dig. Hvem skal ringe til? Jeg har heller ikke mobil, hvordan forskellige reaktion. Jeg kan hans nummer. Hvad så, brødder? Det er mig, David. Hvor er du hen? Hvad sker der, David? Kan du komme i kollegiet? Jeg skal bruge nogle parter. Hvor meget? 10. 10 klapper? Ja. Vind mig derved, hvor jorden bor. Okay så. Vi ses. Okay, hej. 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 15% pain, 100% reason for the day. Tak for nogen. Ja, jeg tager lige den. Skal vi ses? Ja, det er godt. Vi ses. Ja, det er godt. Tak, tak. Godt, ja. Så må vi bare vente, så jeg kommer 5 minutter, når vi spiser en dag. Hey, jeg tror han er der. Hey, der er han. Hvad så, brødder? Hvad? Til langt siden. Du bruger sammen i snart, det er godt 100 år. Du ved, jeg skulle lige sådan være sammen, da jeg skal jeg spørge sådan en snart, der er det hvor meget var det? 10 lapper? 10 lapper. Mange ved efter, man skal præbe. Her er 12 lapper. 12. Altså, vi kan selv huske dig. Jeg har lige snakket med mig. Nej, det er lige meget. Hvad skal du snakke med? Hvad? Havde du en bil til selv? Ja, jeg har faktisk en... Opel Ivaro, lige personligt. Rigtig flot. Min mor skal bruge en. Hun skal bruge lille. Ja, lige sådan lille. Jeg har også fået kaffe. Det er rigtigt. Jeg kommer og mor og ser på den. Ja, det er fint. Hvor skal du hen allerede? Ja, jeg skal lige gå hjem. Jeg skal over hos dame. Ja, han skal hjælpe os til det. Det er morgen. Det er, han skal få dig til at hente et sted, og så kommer han og skylder penge. Han bruger hans penge, og så får han lidt til, så han har... Så han ved, at han lærer. Han har taget hans iPhone, hans motorcykel, hans bil, hans hus, alt. Alt til tissue. Meget.
det tager bare en jakke. Okay, vi ringer til ham. Jeg har dine penge, kom her, hvor vi var sidst. Jeg har, kom med det samme. Skal jeg give mig, skal jeg fuck dig. Tak, okay, tak for det, brother. Der er din brother, man. Hvad sker der for dig, din brother? Story, yes. Det er godt. Der er nogen, der hjælper mig, ikke? Der er nogen imod mig. Ja. Bro, hvor bliver han af? Ja, man. Det er idiot. Daniel, hvor har Daniel? Giv mig min alle. Stille og roligt, stille og roligt. Hvorfor så høj? Giv mig alle mine mobiler, alle mine dankort, alle mine bilnummer. Bilen til mig, mand. Nu må jeg også til hende. Må se, har du købt ny bil? Ja, Audi. Åh, slap af. Hvor er min dankort? Min dankort. Det er nok, men der er sammen. Også min tur. Jeg skal bruge til bus. Kom, man. Kom, løb med mig. Kom, min tur. Det er lige noget, du får den. Hey, det er politiet! Kom nu!